Hos Flip der er vi eksperter i færdige betonoverflader. Vi laver alle betonoverflader, som skal have en særlig høj grad af finish, hvor der er forventning til en ekstrem lang holdbarhed. Vi har stort kendskab til sammensætningen af betonen, behandling af betonen, både imens den er våd. I blandingsprocessen er vi i tæt dialog med betonværkerne for at få den præcise blanding. Vi er ekstremt opmærksomme på vind og vejr og alle de andre forhold, vi kan arbejde under, fordi de er alle sammen med til at påvirke det færdige resultat. Men vi har erfaring i det. Vi har nogle dygtige folk, som kan se de udfordringer, der kommer. Vi har kun ét forsøg til at arbejde med det. Der er kun én dag, der er kun én støbning, og der skal alting spille. Vi er en butik, hvor du faktisk kan vælge fra menukortet. Vi har en masse forskellige finishes, hvor du kan vælge præcis, hvilken udtryk og finish du gerne vil have. Det kan vi, fordi at vi arbejder både med udlægning af betonen, og vi arbejder med den færdige behandling af det. Så vi bruger basically den samme beton, men til at få mange forskellige overflader. Vi bruger den samme beton, når vi laver kostet udvendig beton, når vi laver revet udvendig beton, når vi laver slebet udvendig beton, når vi laver glittet gulve indenfor, når vi laver poleret gulve indenfor. Sidder I med et projekt, hvor I tænker, at beton det kunne være en mulighed, så ring til os eller skriv til os. Vi ved alt om beton, og vi elsker at snakke om det.